Ja, det skal jo lang tid. Det er sådan lige, at det er lidt mere kraften. Nu kommer det. Først vil jeg starte med at sige velkommen til. Grunden til, at vi er indkaldt her i dag, det er fordi, vi har en vigtig meddelelse til jer. Og det er en meddelelse, som helt sikkert vil komme bag på alt og alle. Det er jeg sikker på. Og som vil efterlade den danske sportsverden i total chok. Fordi efter den sidste uges indrømmelser fra både Bjarne og Brian og Ulrik og Sylle og Indorein, der må jeg være helt ærlig at tilstå, at der har vi her på Team Easy On i den grad følt lokum brænde under os, om jeg så må sige. Og det har jeg som sportsdirektør nu taget den beslutning, at det kan jeg ikke sidde overhørig længere. Jeg må være helt ærlig at tilstå, at jeg er oprigtig bange for, at vi skal stå her på Team Easy On som de allersidste, med skægget dybt begravet i postkassen, med fingrene ned i kagedåsen. Og det tør jeg simpelthen ikke. Det vil jeg simpelthen ikke være med til. Fingrene i kagedåsen. Det tør jeg simpelthen ikke. Desangående har jeg så i dag valgt at stå til bekendelse, selvom det er stik mod min vilje, og selvom jeg i virkeligheden synes, det er fis i en hornlygte. Det skal jeg være ærlig at sige. Men jeg har valgt at gå til bekendelse sammen med mine to rytter, Pim og Bobby Olsen. Hvor skal du ikke tåle nu, Bobby? Og her kommer afsløringen så. Ja, vi har optaget en doping. Masser af doping. Masser af fæs. Masser vis af doping, Pim. Masser af fæs, hvor er doping, ja. Det er nok. Det har stået på i perioden 84 til 2007. Den seneste ampulle speed blev taget så sent som i går aftes, hvor Pim juler ned på tanken for at købe smøger til mig. Actually, after that, I took some kind of sniffy for a scooter gasoline to get back. Scooter benzine? A sniffy, yeah. For snipers. Men så var det sidste. That was the last. Også i går aftes. Ja, der var så lige lidt scooter benzine også. Grunden til, at vi har gjort det, det er jo den samme, som Bjarne og Ulrik Armstrong. Simpelthen kunne undgå træning og slappe af dagen lang, hvilket jeg tror de fleste kan sætte sig ind i og skrive under på, at det jo er det, vi mennesker egentlig ønsker. Jeg ved, at der er mange af jer, der ser nu er interesseret i, hvilke stoffer det så er, det drejer sig om, og den liste, den har vi så tænkt os at offentliggøre nu. Og der vil jeg så give ord til dig, Pim, fordi det er noget, du ved mest om. Og det er den. Why you give me this? Er det en mikrofon? Du skal snakke ind i ons. Dankjewel. My name is Pim de Keizerkracht. And here is a drugs that we have been using on the team Easy On since 72 until yesterday. EPO, amfetamines, speed,
Teroides? Achas? Heroínas? Cocaínas? Skunk, crack, pot, opium, LSD? Fantasy, morfines? Det er listen, som den ser ud. Og den? Also for lames the contactus. In the beginnings. Kontakten, det er rigtig blevet tilbage i 80'erne. Ja. Der sagde jeg nemlig ikke til at købe det andet for penge, vel? Så der var også lidt kontaktliv ind over det. Also, propanegas. Det er rigtigt, der var propanegas. Og tilbage i 80'erne. Exakt. Men det er altså listen, som den ser ud. Og der er ikke lagt fingre imellem. Det er sådan, det er. Det er sandheden. Ikke? Nu er det klart, at nu vil I nok gerne høre rytterens version af, hvad der egentlig er foregået. Og det skal I også have mulighed for. Og der vil vi lægge ud med dig, Bobby Olsen, bjergrytter på Team Easy Run. Værsgo at komme med din version, Bobby. Min navn er Bobby Olsen. Professionel cykelrytter på Team Easy Run. Jeg tager det Evo! Nu skal du ikke begynde at tro ud, Bobby. Så tog ud af ham. Undskyld, Henning. Det er i orden, Bobby. Jeg vil også gerne lov til at sige undskyld til Pim. Jeg vil gerne lov til at sige undskyld til dig og Pim. Jeg vil gerne sige undskyld. Okay, for what? For hvad? Lige, jeg har taget på. Jamen det ved vi for helvede, der er godt. Kom nu videre for helvede. Så vil jeg gerne lov til at sige undskyld til min mor og min far. For satan, så troede jeg han. Er det det? Jeg vil gerne lov til at sige undskyld til min far og min far. Ja. Og min mor og mor og far. Ja, de sagde, at jeg er ikke stolt af dig. Det er helt sikkert. De sagde, at jeg er ikke stolt af dig. Og til min onkel. Ja. Og min faster. Nej, satan. Og så til en af mine gode venner, der hedder Morten. Ja, det er hårdt ved ham, det her. Det er satanæme hårdt ved ham. Der kan I se, hvad doping det gør ved folk. Ikke? Der kan I se, hvad doping det gør. Er du færdig nu? Jeg kan lige komme i tanke om flere. Nej. Men det er altså... Det er det, der sker. Tydelig offer for doping. Ikke? Ja. Så ved jeg ikke, om vi skal gå over til spørgsmål. Vi tager en kort runde med nogle spørgsmål. Og vi kan starte hernede. Hvor har I skaffet stofferne fra? Hvor vi har skaffet stofferne fra, det er vel i virkeligheden mere af dit anlæggende pind. Det er faktisk easy to get hands on the drugs. If you want, I can give you a number on the cocaine connections in Rotterdam. You can call and you just say, hello, my name is Sneaky Fox, and he will give you whatever you need, or cocaine, heroines. So just come after this, if you're interested. Okay, thank you, Val. Selvfølgelig en forbindelse, som vi nu har brugt al kontakt til, naturligvis. Hvad mener I, man skal gøre ved dopingproblemet? Hvad man skal gøre ved dopingproblemet? Jamen, du kan ikke gøre noget ved, vel? Det eneste, jeg gør, det er at legalisere, hvis du spørger mig. Ikke? Fordi du kommer aldrig til bunds. Det kan godt ske, at vi har anderledes at sige, at der er ryddet du ud i nu. Men det er, hvad han siger, ikke? Det vil altid være der.
Så dump priserne på, så alle kan være med, ikke? Lad være med at skrue det op til noget, vi andre ikke kan få fingre i, og skal bruge i dyre domme for at få fat i, ikke? Og så kører for helvede. Folk, de vil til cykeløb, ikke? Hvor mange omkring holdet har vidst det her? Der er ikke nogen, der har vidst noget om det. Vi har holdt det for os selv. My mother knew. Din mor vidste det. Because I was born a drug addict. Because I was born a drug addict. Er du taget en stoffer sen dog, ikke? Because, yeah. Så der har ikke været nogen hemmelighedskrammeri der. Ja, jeg har fortalt den ved Morten. Du har fortalt det Morten? Ja. Min mor har ikke vidst noget om det overhovedet. Og det skal hun heller ikke. Det kan jeg så sige, at hun skal. Det skal hun ikke kende til, det her. Det kan jeg lige så godt sige. Det er, hvis hun først finder ud af det. Det skal hun bare ikke have i. Sådan er det. Hvad med jeres helbred? Har I ikke været bange for, at det vil skade jeres helbred? That's funny, because you ask about for a physical condition, and for me, back in 2004 after the tour, my heart explodes. You know, my heart make explosions in the inside the body, like into pieces. So because of that. I had to go to Africa because I have many connections in Congo. So I went down to a guy called Pepsi Frank and I bought myself one new heart. So now I have a heart from Struse, what do you call Struse? Angries. Yeah. Two bonkers from Struse, yeah. So, and it's working just fine, tick-tock. Ja, for mit eget vedkommende, så handler det mere om, at jeg sidste år fik konstateret sukkersyge. Men det er altså ikke noget med doping at gøre. Der vil jeg godt lige holde en klar linje der. Det er ikke noget med doping at gøre. Det er noget med sukker at gøre. Simpelthen, jeg har indsat alt for meget sukker. Gennem de første 36 år af mit liv. Og der går noget ræs. Og går noget ræs. Det er rigtig pænt. Jeg har sådan en orknude i benene. Men jeg ved ikke, om det er noget, der om det er noget, der har noget med det, om det er på at gøre. Fordi jeg har fået sådan en klumpeværk i benen. Jeg kan sagtens have noget med doping, hva'? Hvor er det? Det kan jeg sagtens, det kan jeg sige dig. Du har også lige snakket om, at du føler det, som om du har en lille blå prop. Ja. Det er sådan, når vi er ude at træne. Så føler du ikke, at selvfølgelig overhovedet ikke, at det er hjertet, det kan følge med. Nej. Det er sat nemt alvor, det er altså. Og hjertet, det kan følge med. Man bliver til at få pustet, så man overhovedet ikke. Når man nærmest ikke kan cykle mere, så man har mere lyst til at bare komme hjem og slappe af. Det er rigtigt. Så det er ikke legetøj, det er sat nemt. Nej, det er det ikke. Nej, det er sat nemt ikke. Nej, det er det ikke. Nej, det er det altså ikke. Det er ikke noget at lege med det her. Nej. Hvor er det stoppet? At doping, det er ikke noget at lege med. Okay. Det er det altså ikke, Ben. Nej, det er det ikke. Nej. Så ved jeg ikke, om der er flere spørgsmål. Der er et her overfor. Kan man bruge sin viljestyrke som dopingmiddel? Vent lige lidt. Pim, du skal ikke stå og pisse derovre. Du skal ikke stå og pisse derovre. Sæt dig ned. Sæt den ned, Pim. Du pisser udenfor for helvede. Ikke? Og tit skal jeg sige det. Undskyld lige en gang til. Kan man bruge sin viljestyrke som dopingmiddel? Sin viljestyrke? Nej, det kan du sat nemt ikke. Det kan du altså ikke. Nej. Nej, sat nemt nej.
Du er nødt til at køre på doping. Det er det eneste, der får dig over bjergeren. Det er det altså. En gang, der, hvor jeg sad ude på Hammelbakker, og der skulle jeg hjem til Henning, fordi vi skulle spille med spil. Ja. Så glædede det mig så meget til at lige komme ud til Henning. Men så da ligegyldigt hvor meget jeg gerne ville det, så kunne jeg hovedet ikke komme op over den bakke. Så jeg er nødt til at trække. Så var jeg nødt til at trække. Og der var så vi indført doping. Fordi det du altså ikke at trække. Det du ikke at trække i Tour de France, vel? Det vinder du altså ikke skyldig løb på. Det var fuldstændig samme lokal med Bjarne dengang. Han trak over alle bjergerne, ikke? Så fandt han Ebro og Ecstasy, ikke? Så skal jeg sætte lov for, at han røg op over bjergerne. Ja, så kunne han lige cykle i stedet for at trække hele tiden. Det er nemlig rigtigt. Det var det samme som dengang, vi begyndte at give dig Ecstasy. Ja, det var det. Hvor vi bandt det i kaffen om morgenen, uden du havde andet. Hvad har I gjort? Blandt speed og amfetamin i kaffen. Uden du havde andet i starten. Ja, perfekt. Ja, lige nok det. Er der flere spørgsmål? Men så tror jeg, vi vil sige tak for den her gang. Vi har en træningslejr i Makedonien allerede i aften. Så vi vil sås videre. Can we go back to the Tivoli? Hvad siger du? Can we go back to the Tivoli? Nej, vi skal ikke mere i Tivoli nu, Pim. Det skal vi ikke. Nu er der altså arbejde. Ikke? Nu er der altså arbejde. Nu slipper du ikke let om ved et længere. Jeg vil også gerne Tivoli igen. Ja, det ved jeg godt, men nu er der altså arbejde. Nu kan jeg ikke diskutere det længere, vel? Fordi nu slipper vi ikke let om ved et længere. Nu er der ikke noget mere, der hedder doping, vel? So I just thought, if I'm gonna drive the autocampus for Macadonis again, I have to get the speed. Du kan godt få speed, når du kører i bussen. Du kan bare ikke få det, når du kører på cyklen. Det er sådan, det er. Ikke? Men tak for nu. Vi håber, at I vil tro på os i fremtiden. Tro på et clean TMI i årene. Og så ses vi til turen 2007.